Så, action. Nej, hallo. Op med den, så den ikke hopper ud i... Den skal ikke hoppe ud i huset. Så bliver det noget... Skynd dig op. Så der lugter dernede. Og jeg gider plukke til der mere. Og man kan allerede lugte den herude, musen, så jeg siger, at det var ikke længe før den har... Det så lige der. Nej, jeg er bange. Jeg er så bange. Den er langt mere, så det var, når der går en mus rundt på dens hus, og jeg tager den. Mus, pas på. Nej! Den bider godt i halen. Hvorfor? Jeg tror, den er psykisk gak eller sådan noget. Jeg tror, den er for stor. Nej, det er fordi slangen ikke er ude. Og nu har den den. Ja. Hov, er den blevet så stor, den kan spise mig? Den var ikke længe. Der var ikke længe. Den kan ikke spise dig, men den kan godt kvæle dig. Kvæle dig? Nej. Jeg tror, den bærer det der over, baby. Ulf, kan du lige flytte dem her? Nej, nu lader du være. Hvis det der står, så skal du ikke hænge og gynge i det der. Det har vi også fået. Når den får mad, så får den mad, og så lader vi den lige være. Så skal der ikke være noget. Du skal ikke stresse nu. Nu ligger den bare helt stille. Unlocken. Den. Den. Jeg tror den var ikke helt ude slangen, som du leger det der. Den. Hvorfor går den ikke gang i spise den? Nå, kameraet skal flyttes lidt. Hvorhen? Udad? Nej, lidt sådan tæt på. Det gør det så. Og så skal den nok også. Der kan se dens tis. Den er død. Den skider til sådan en dør. Ja, det er det lækkert. Nu er den kvalt. Nu skal den bare til at spise den. Men det går virkelig langsomt. Nu går den bare i gang på siden af. Bare gerne at gøre det fra hovedet. Det var lidt vildt, hvordan altså den bare lige sådan, hvordan den bare lige bed i halen, og så blev musen bange. Jeg troede altså, at den sådan havde mistet hele grebet. Jeg tror også, jeg vil tage halen og bare forskrække sig, hvis der var en slange, der bed i mig. Den bed bare sådan i halen. Det er mest de 4 ben, der gør, som taber halen mest. Hvorfor spiser den det ikke? Kom nu, spis. Måske fordi, at den er råden. Det er den ikke. Den har noget ved din mund. Det er bare sådan noget, at det der bag noget. Nu går den i gang med at spise. Ulf, den har noget hængende fast i munden. Måske slikker den bare væk med sådan. Er det ikke? Jeg har set det lige nok, at det er sådan, at de kan lugte, så de kan lugte begge sider. Deres tunge lugter de med. Ja, så de kan lugte begge sider. Ikke også? Sådan, så de kan lugte begge sider. Det er derfor, det er den anden vej og den ene. Sådan. Hey everyone, start here. Mouse versus slange. Whisker. Og jeg er bange, så er det stjæbang. Hvorfor skal du optage det her? Så vi kan lægge det på YouTube. YouTube. Vil du hjælpe mig med at sende den her video til Storm på Skype? Altså, vi kan. Skal du også have den, hvad den sluger den, eller er det nu nok nu?
Den sluger ikke. Ja. Fordi så kan han se det, men bare ikke se det som rigtig tæt på. Måske fordi den er rådende. Eller den kan ikke lide den. Den bliver lidt træt af mus. Måske en gang af nogle grotter. Måske fordi vi skal være stille. Eller det er måske fordi, når vi har fundet ud af, hvor hovedet er, så ved vi, hvor den skal starte. Eller du starter, tror jeg. Den har allerede set det. Du gør det forkert. Det gør det forkert, Ulla. Jeg tror det. Jeg tror den på himlen. Kan hive ned, så den kan fortære den. Jeg tror måske. Men jeg tror det var med, at de tager halen først. Jeg tror, det tager Den den skal bare lige have flyttet sit Ved bil. lejlighed, ikke? Ja. Så skal du også tage det der dips. Dips. Det var en dips. Vi står og optager. Ja, okay, undskyld. Men hvorfor bløder den ikke? Det burde den gøre med de der kæber. Der. Det kan jo bare ikke bag. Og den er jo ikke bidt den endnu. Men lidt har den bidt. Hvorfor spiser den dog ikke? Jeg tror, den vil først tage den ind i huset. Er bakken den sus? Ja. Måske tager den med ind. Måske kan den bare bide i halen, og så trække den baglæns ind. Men det kan også være, at vi bare skulle lade den være. Så vi ikke helt det fra det også. Okay, nu er den gået i gang. Den forkerte side fra. Jeg tror, du vil flytte den.
Sådan der, tror jeg. Nu tror jeg, den ligger rigtigt. Jeg tror, der er nogen, der banker på. Nå, men den der igen. Nej, den der. Ja, den har drejet den lidt. Det er godt nok en fjollet. Det er godt nok fjollet. Den er ligesom den har drejet. Ja, den skal jo vende den sådan, så den skal tage den fra hovedet først, jo. Så. Bare have fred og ro, så skal den nok suge. Nu med kvælerslange og det der sprækker, så bygger de det op. Nej, det der. Ej, prøv at nu skal I ikke komme ned og stresse den. Nu fik den fat i hovedet. Det var sjovt, det har den ikke gjort før, det der med, at den huggede de 2 gange. Og en der refleks, vi skal lige have fat i den. Så de kan vende sig rundt om. Vil du have noget solbriller eller noget, der vil hjælpe? Ja. Nogle gange kommer der en hund på besøg.